Hej, jeg vil lige vise jer, hvordan I finder nogle forskellige tegn, vi skal bruge, når vi laver geometriopgaver. Så hvis jeg for eksempel har lyst til at skrive, at vi kan lige forstørre det lidt. Vi betragter en trekant. ABC, og hvis jeg så gerne vil skrive vinkel C, så kan jeg jo lave et vinkeltegn. Og vinkeltegnet, det finder jeg hernede under operators. Hvis jeg åbner operators, så er der et tegn her, som er vinkeltegnet. Så hvis jeg trykker på den, så får jeg sådan en fin vinkeltegn ind. Så jeg kan altså trykke her, og så skrive vinkel C. Og det kan være, at den er 90 grader. Men så er det, at så vil jeg gerne have lavet et gradertegn. Og gradertegnet, det er jo sådan en lille cirkel, der skal være heroppe. Gradertegnet, det kan jeg også finde i Mabel. Det ligger ikke ude i jeres, eller I kan ikke finde det, som Mabel er, lige når I har fået Mabel. I skal først tilføje en ekstra palette. Det er sådan, alle de ting, der ligger herude, vi kan trykke på, det er paletter. Og dem kan man fjerne eller tilføje, alt efter om man synes, man mangler nogen eller har nogen for mange. Hvis jeg gerne vil tilføje en palette, så skal jeg højreklikke et eller andet sted herude til venstre. Der højreklikker jeg, og så vælger jeg den, der hedder Show Palette. Og så skulle jeg gerne kunne finde den, der hedder Punctuation her. Og den klikker jeg på, og så får jeg tilføjet paletten her ude i min menu her. Og åbner jeg paletten, jamen så kan jeg finde mit gradertegn. Det er lige hernede ved siden af rettetegnet. Nu kan det være lidt besværligt, at når jeg skal lave de her opgaver, så skal jeg huske, hvis jeg skal lave vinkeltegnet, så skal jeg ind i operator, så hvis jeg skal lave gradertegnet, så skal jeg ind i punctuation. Så hvis man er lidt træt af det, så kan man samle alle ens yndlings genveje. Og det gør man ved at vælge det tegn, man nu gerne vil have samlet op for oven. Jeg vil for eksempel gerne have flyttet grader. Så højreklikker jeg på det, på gradertegnet, og så vælger jeg Add to Favorite Palette. På den måde, så heroppe, der er en, der hedder Favorites allerøverst, altså favoritter. Og der kommer alle jeres favoritter til at ligge. Lige nu kan I se, at jeg har 2 favoritter. Jeg kunne for eksempel også tilføje vinkeltegnet til min favorit. Så skal jeg lige finde den her i Operators. Og så vil jeg gerne have vinkeltegnet. Det var der. Det kan jeg højreklikke på og sige Add to Favorite. Og så ligger den også heroppe.